Hej, hvad du fucker! I dag er jeg taget ud til Roskilde Lufthavn ved Center Air Pilot Academy for at finde ud af, hvordan flymaskiner flyver. I den anledning skal jeg prøve en flysimulator og prøve at flyve et fly. Og jeg glæder mig rigtig meget. Så hvordan flyver flymaskiner? Lad os undersøge det sammen. Så står jeg ved Center Air Pilot Academy, og jeg skal til at prøve en flysimulator. Det er min første gang, og jeg er lidt nervøs, men der står allerede en pilot og venter på mig, så jeg synes bare, at vi skal komme i gang. Hej Maria. Hej Lasse. Velkommen til. Jo, tak. Og jeg glæder mig rigtig meget til at prøve den her flysimulator. Ja. Du er pilot. Jeg er pilot. Ja. Du skal prøve at være styrmand i dag. Okay. Og flyve sådan en jet, ja. 737. Hvis du kommer med ind her, ja. Så kan du sidde herovre i styrmandssiden. Sådan ser sådan en flymaskine, ja, ud. Ja. Mange knapper, ja. Og ting at holde styr på. Ja. Hvis man trækker tilbage. Skal jeg? Ja, bare prøv at trække tilbage. Det er der, hvor flymaskinen vil gå i luften, ja, når vi kører ned ad banen. Hvis man trykker fremad, og man er i luften, så begynder flymaskinen at komme nedad. Ja. Så har vi jo flere ting endnu. Ja. Når vi kommer i luften, så skal vi have hjulene op. Okay. Hvordan gør man det? Det gør man her. Okay. Så det her, det ligner sådan et dæk. Ja. Så når vi kommer op i luften, så trækker man håndtaget her op til op, og så kommer hjulene simpelthen op i flykroppen, så okay, det bliver helt aerodynamisk og fint, så vi kan flyve stærkt. Ja. Her der har vi gashåndtagene. Ja. Det svarer lidt til en speeder på en bil. Mm. En til hver motor. Så ja, den her flymaskine her, den har to motorer. Okay. Og man kan styre dem helt individuelt af hinanden. Men når man skal afsted, så tager man begge håndtagene og kører fremad. Herovre, der har vi det, der hedder flaps. Mm. Og flapsen bruger vi til at ændre krumningen på vingen. Okay. Så når man sådan skal starte og lande, ja, så gør man vingen mere krum. Så sidder man ude, så passagerer og kigger ud på vingen. Mm. Så kan man se, at der kører noget ud på forkanterne, og der kommer noget på bagkanterne. Okay. Og det er sådan flaps, der kommer ud til at gøre vingen mere effektiv. Ja. Så har vi skærme, hvor vi kan se, at motoren står og kører. Ja. Og vi kan se her, der er sådan en fin kunstig horisont. Ja. Den bruger vi til, hvis man er oppe i skyerne og ligesom orienterer, hvordan flymaskinen ligger. Ja. Og her der har vi et kort, hvor man kan se, hvordan man skal flyve. Okay. Du ser, Maria, du tager hånden på gassen her, og så fører du stille og roligt fremad, kigger ned ad banen, og så er vi klar til at tage afsted. Okay. Nu kører vi allerede med 180 km i timen. Ja. 180 km, hold da. Så går vi hen til, at vi skal begynde at løfte næsen. Så helt forsigtigt trækker du rattet tilbage. Sådan her. Og så holder vi der. Det er meget fint. Nu kan du se, at du begynder det hele til. Ja. Så nu flyver du. Okay, wow. Så tager vi hjulene op. Det var faktisk lidt svært at holde balancen og mange ting at holde øje med. Ja, det gør også bare, at jeg får åbnet mine øjne op til
meget I sådan skal tænke på, når I flyver. Ja. Det er jo alt det, man lærer på en flyveskole. Ja. Det er jo at holde øje med alle tingene og huske alle tingene. Og det er jo det, vi øver og øver og øver og øver. Ja. Sådan så man lærer at holde styr på alle parametre, alle ting, man skal have med. Ja, det er vildt. Det er rigtig sejt. Og det er jo det, man bruger en simulator til. Men Lasse, jeg har nogle spørgsmål. Fordi jeg har altid undret mig over, hvor lang tid det tager at blive pilot. Det tager ikke så lang tid. Det tager cirka 2 år, fra man starter til man er færdiguddannet. Men det er intensivt, de 2 år. Så der er meget, der skal læses, og der er meget, der skal læres udenad. Så man skal øve sig rigtig meget. Men det er kort, så det er jo det gode ved at blive pilot. Hvad er så fordelingen mellem co-pilot og pilot normalt? Jamen altså, det vi, som vi kalder det, vi kalder det en kaptajn og en styrmand, eller en co-pilot. Og fordelingen er sådan set, at vi laver det samme. Så om morgenen, så spørger jeg min styrmand, hvad vej, at han eller hun kunne tænke sig at flyve. Og det kan være, at de gerne vil starte ud af København og lande nede på Mallorca. Så starter de med at flyve, og så sidder jeg herover og holder øje med alle systemerne ombord, og sørger for at monitorere deres flyvning og hjælpe og styre alle systemerne. Sådan, så når man flyver, så flyver man kun. Og så nede på Mallorca, så bytter vi rundt og sørger for at holde øje med, at jeg flyver rigtigt. Hvad er kravene så til at blive pilot? Altså, der er en lille smule krav til synet. Jeg har briller, og det må man gerne. Og til fysikken, jamen der er ikke rigtig nogen krav. Man skal ikke være astronauter eller noget vildt specielt andet. Man skal bare være helt ganske almindelig, sund og rask. Hver gang jeg rejser eller ser et dokumentar om flymaskiner, så ser jeg, at de fleste er mænd, altså piloterne. Er der nogle kvindelige piloter? Der er kvindelige piloter, men der er ikke så mange af dem. Og det er lidt ærgerligt, fordi at som kvinde kan man være lige så god pilot som også mænd. Det er der ikke forskel på, så det er bare at komme i gang til alle jer piger. Hvad lærer man under uddannelsen som pilot? Jamen som pilot, der lærer man om vind og vejr. Det skal vi jo flyve rundt i, så det er jo vigtigt, at man lærer om skyer og vinde og vejrfænomener. Så der er mange ting, man skal lære for at kunne blive pilot. Hvordan at aerodynamik virker omkring vingen, hvorfor man kan flyve. Så hvis man er interesseret i at være pilot, kan man så komme herud som erhvervspraktikant? Ja, det kan man godt. Her på centeret, der tager vi faktisk imod erhvervspraktikanter. Så det kræver, at de selv tager initiativ til det. Det skal ikke være mor og far, der gør det. For det vigtige i den her uddannelse, det er, at man vil det her. Okay, så sidste spørgsmål, Lasse. Ja. Er det et luksusjob? Kan man tjene gode penge ved at være pilot? Man tjener ganske fornuftige penge som pilot. Men det er klart, at alle jobs bliver jobs. Og nogle gange skal man jo stå tidligt op. Og der kan det godt være, når det regner om morgenen, og det er koldt, at man tænker, at det var bedre at ligge i sin seng. Men så kommer man ud i flyvemaskinen her, og kort efter man er gået i luften, så flyver man jo oven på skyerne. Så er man jo op, hvor solen skinner, og man sidder med sin solbriller på. Og så er det jo et fantastisk job. Sidder og drikker kaffe. Og det er jo ikke mange jobs, man får lov til at sidde og hyggesnakke, drikke kaffe, kigge ud af vinduet. Det er det, man kan som pilot. Så på den måde kan man jo godt sige, det er et luksusjob. Så fik vi det på plads. Men tak, fordi du gad at svare på nogle spørgsmål, Lasse. Så blev det min tur til at prøve et rigtigt fly. Et fly og prøvet en flysimulator og hørt om, hvordan det er at være pilot. Og jeg er meget overrasket. Men hvad synes du var mest spændende ved flymaskiner? Læg dit svar i kommentarfeltet, og tak fordi du så med.